Det er litt vanskelig å si, for det er veldig godt tilrettelagt for turister her. God informasjon, oversiktlig, god service. Så det er et prima sted, så vi ferierer her nå for femte eller sjette år på Rave. Så vi er store fornøyde. Hvis man tager de små ting, altså det er på jagt efter, det er jo det, man kan gøre bedre. Hvis du ser tilbage på årene, hvad kunne det være, små ubekvemmeligheder eller noget, der kunne være mere praktisk eller bedre tilrettelagt? Oj, det var vanskelig. Nej, jeg er som sagt kjempefornøyd, så vi trives sånn som det er. Små, intime tettsteder og ja, god mat, god service, så kan anbefales for hvem som helst. Ung eller gammel. Lyder det kedeligt? Hmm? Jeg siger, det lyder da kedeligt i forhold til, at jeg får jagt efter forbedringer. Ja, nej, altså, det er jeg kjempeflinke. Som nordmann, så er jeg stortrivelse i Danmark. Det er prima. Okay, tak skal du have. Bare hyggeligt.